Nej, det var X, der skulle være det, din gris. Ja, det er også det, jeg siger. Ja, vi snakker om sæt. Nå. Hvordan jeg har aldrig set en sort sky før, sådan helt sort. Altså, what? Black nigger, man. Er du sort egentlig? Om jeg er sort? Ja. Så kommer jeg an på, om du har noget mod det. Nej, det vil bare gøre det helt sjovere. Hvorfor? Men jeg lige sidder ikke af det, jeg lige... Ej, er du sort? Nej. Nå, det kunne ellers være sjovt. Hvorfor? Fordi jeg lige sidder og sagt, at jeg ser de sorte sky som black nigger. Det er sjovt. Hey, der vi har lige spist pause. Jamen for helvede. Du kan ikke løbe et maraton på tom mave. Du laver ikke andet at æde, din fede gris. Giv mig noget kage, mand, så spiser jeg ikke så meget. Fuck, jeg er tørstig nu. Har du ikke noget at drikke? Altså, den er tørstig virkelig i verden nu. Jeg er ude i køleskab, tror jeg. Jeg tænker altså, når du bor sådan 3 timer væk, så tænker jeg, at jeg tror, jeg bliver rimelig meget tørstig for det. Altså, lidt mere tørstig, end jeg er i forvejen. Værsgo i din sorte sky. Værsgo i din sorte sky.